Hvad sker der i EU på naturområdet? Jo, altså det første vi kan konstatere, det er, at natur og vild natur, det kræver rigtig meget plads. Og der er rift om pladsen. Bare tænk på en skov i Danmark. Der er både mountainbikere, hundelufter, svampeplukkere og måske også skovbrugere med motorsave, der står klar til at diskutere, hvordan skoven skal udnyttes. Og sådan er det også med alle de andre arealer, hvor man prøver at skabe plads til natur. Der er både erhvervshensyn, infrastruktur og alt muligt andet, der kæmper om pladsen. I EU har vi set, at i den forløbne periode er det lykkedes at få vedtaget en afskovningsforordning, der kræver, at virksomheder de er i stand til at bevise ned igennem deres kæde af leverandører, at det, de producerer, det kunne være soja til svineproduktionen, det ikke har ført til afskovning, hverken i udlandet eller i EU-landene. Den slags tiltag møder stor modstand fra nogle af de lande, der arbejder med skov, f.eks. Sverige og Finland, men det møder også stor modstand fra samarbejdspartnere ude i landet, som for eksempel Brasilien, der rigtig gerne vil indgå en handelsaftale med EU. Det helt store slagsmål, der faktisk kører lige nu, det handler om det, der hedder naturgenopretningsforordningen. Og den går ud på, at landene skal beskytte 20% af deres areal, både til lands og til vands, og genoprette den natur, der har været engang. Forordningen den var egentlig forhandlet på plads mellem landene og Europaparlamentet, men her i 11. time, der fik tyskerne simpelthen kolde fødder og meldte ud, at de ikke var parat til at indgå aftalen. Det viser noget om, at selvom EU har et fastlagt program for, hvordan man tager beslutninger, så er medlemsstaterne altså helt centrale spillere, og hvis et stort land som Tyskland kommer i tvivl, ja, så er der mange andre lande, der kommer på banen med deres særlige ønsker og interesser. Og derfor så er det selvfølgelig også super vigtigt, at vi som borgere og vælgere tager stilling til, hvilke politikere, der skal sidde i vores nationale parlamenter og regeringer, men selvfølgelig også i det Europaparlament, der er medlovgiver på alt, hvad der handler om natur og naturbeskyttelse.